flot. Op og gå en trail, op til, først op til Hidden Falls, og så op til Inspiration Point, og måske lidt mere, inden vi går ned til søen igen og lader os fragt tilbage her med båden her. På den måde sparer vi faktisk 6 km vandretur, så vi har kræfter til at gå op i bjergene. Jeg er kommet til Grand Teton National Park her i Wyoming, staten, hvor man kan sige, at græsset er grønnere. Båden ind her. Det tager bare lige 10 minutter at sejle herover. Og der er masser af folk med sig, omkring 30 på hver hold, og den kører så hele tiden hver 10-15 minut over til tilbage, hvor vi kom fra. Jeg snakker med nogen, der tog turen langs stien herover og gik herover, og de så nogle flere moose på deres vej meget tidligere om morgenen. Det her, det er bare ekstremt flot sted. Så, og det er så populært. Der er så mange mennesker. Selv her på en lidt regnværsdag. Så National Park Service er der også i fuld gang med at undersøge, om man kan organisere det anderledes, eller tage nogle initiativer, der gør, at der ikke er helt så mange mennesker. Vi er endda uden for sæsonen her. Vi er sådan lige omkring, ja, det er 11. september, ja, faktisk. Ja. Man kan ikke sige Grand Teton National Park uden at sige Mormon Row. Her hvor jeg står her, et gammel lade, der blev bygget af mormoner. Helt tilbage i 1800-tallet, som stadigvæk står her, som det er bygget. Og det er et stort tilløbsstykke. Og lidt specielt, at mormonerne de kom så nord, fordi normalt så ville de jo være hjemmehørende nede i Utah. Yeah, and Idaho.